Keenan Poker præsenteres i samarbejde med partypoker.com. Hej. Noget af det mest spændende ved poker er at kunne læse sine modstandere. Både nybegyndere og professionelle afslører styrken på deres kort i form af deres adfærd. Det er såkaldte pokertails, og jeg vil nu vise dig nogle af de mest almindelige. Når en spiller handler stærkt, er han ofte det modsatte. Bet. Når en spiller virker uopmærksom, er det meget ofte et tegn på styrke. Og hvis det samtidig kombineres med et forsigtigt bet, ja, så skal alle alarmer ringe. Nå, det er mig. Re-raise. Derfor skal du iagttage dine modstandere. Vi ses. Keenan Poker blev præsenteret i samarbejde med partypoker.com.